jeg vil gøre opmærksom på pårørende børns psykisk syge og deres problemer. Der bliver ikke gjort nok fra systemets side, så det er sådan lidt en civil ulydighed på en god måde, det her, ikke? Vi bliver nødt til at ruske lidt op i vores system for at fortælle dig, at der er sgu noget galt her i Danmark, altså. Der er alt for travlt. Der bliver ikke gjort nok for de svære. Sådan.